Hej, jeg hedder Helle Forbæk, og jeg er lærerstuderende på læreruddannelsen i Silkeborg, hvor jeg netop nu er i gang med mit 4. og sidste år. I vinters der var jeg i min sidste praktik i 9. klasse på Hammerum skole. På det her billede kan man se mig sammen med eleverne. Det forløb, jeg vil fortælle om i den her film, det hedder Modernismen, et undervisningsforløb i dansk. Og det er et forløb, som jeg selv har planlagt og gennemført, og det sidste evalueret ude i praktikken. Mit arbejde med forløbet startede allerede på læreruddannelsen, hvor jeg gik i gang med at lave en didaktisk model. I den her model har jeg taget beslutninger i forhold til mål for forløbet. Herunder både usynlige mål, der bygger på de nye forenklede fællesmål for dansk, og også synlige mål for forløbet, som eleverne kunne arbejde med. Så har jeg også taget beslutninger i forhold til det konkrete indhold. Hvad skulle der ske i hver time? Og i forhold til form, hvordan skulle tingene ske? Og sidst men ikke mindst, så tog jeg også beslutninger omkring evaluering, både i forhold til de usynlige mål og til de synlige mål. For at stilisere eleverne i arbejdet med modernismen, så startede vi forløbet med en stiliseringsproces. I den her proces, der skulle eleverne få viden omkring, hvad skete der historisk i den her periode, for at blive stiliseret i forhold til at skulle læse tekster og analysere billeder fra perioden. I den forbindelse, der fik eleverne til opgave i par at lave et blogindlæg, der fortalte omkring en begivenhed eller en tendens fra perioden. Det her blogindlæg, det skulle de så udgive inde på klassens blog, der hedder blog.skoleblogs.dk. Og her ser vi et eksempel på 2 elever, der har skrevet et blogindlæg omkring den første musikvideo. Her har de så kunne indsætte tekster, billeder omkring den første musikvideo. Der er også et link til YouTube, hvor man kan se videoen, og nogle links til, hvor de har fået deres kilder. Og bagefter så kunne jeg både som lærer kommentere indlægget, og de andre elever i klassen kunne også kommentere. Og på den måde så kunne vi få sådan en faglig samtale omkring det her blogindlæg. Det, der også var smart ved de her blogindlæg, det var, at lige pludselig så kunne vi videndele. Vi havde alle sammen en masse viden omkring den her periode, som vi kunne dele med hinanden. Og ud fra al den her viden, som vi havde fået ved at skrive vores egen blogindlæg og ved at læse hinandens, der kunne vi sammen lave en fælles begrebliste omkring de vigtigste begreber for den her periode. Efter stiliseringsprocessen var eleverne klar til at skulle gå i gang med at arbejde med tekster for tiden. Til at starte med arbejdede vi med billeder. Og den første opgave, jeg stillede eleverne, det var, at de skulle analysere Asger Jorns Den foruroligende ælling. Og for at kunne analysere billedet, der havde jeg lavet et analyseværktøj, simpelthen et kompendie, hvor eleverne kunne finde inspiration, kunne finde spørgsmål, de skulle arbejde med i deres analyse og fortolkning. For at præsentere deres analyse og fortolkning, der skulle eleverne lave en Think-link. Og det er sådan en, man ser på skærmen her. Det smarte ved Think-link, det er, at man gør billedet aktivt. Eleverne kunne simpelthen indsætte deres analysepunkter og deres fortolkningspunkter oven på det her billede. Og hver farve repræsenterer så en speciel kategori inden for billedanalyse og fortolkning. For eksempel så har alle de gule at gøre med at se på billedet i forhold til den tid, den er lavet i, her modernismen. For eksempel se her, at Benedikte og Milla har skrevet, at de kan forbinde billedet med tiden, fordi det kan virke meget provokerende. Og netop det her ord provokerende var et, vi havde arbejdet med i forhold til modernismen. Efter elevernes arbejde med den foruroligende ælling, var de nu parate til at gå et skridt videre i forhold til billedanalyse. Og
Og i den sammenhæng planlagde jeg et besøg på Carl Henning Pedersen og Else Altfeldts museum, hvor vi sammen skulle se en udstilling med billeder af Svend Vig Hansen, der malede i modernismen. Og i forbindelse med det her museumsbesøg, der skulle eleverne for det første på en rundvisning, hvor de blev guidet, og hvor de fik viden omkring Svend Vig Hansen. Og derefter, der stillede jeg dem opgave, jeg kaldte en multimodal billedanalyse. Den her multimodale billedanalyse, der skulle de starte op på ude på museet, og så senere lave færdig hjemme på skolen. I den multimodale billedanalyse, der skulle der både være noget, der kunne læses, noget, der kunne høres, og noget, der skulle ses. Og den skulle helt konkret indeholde en billedcollage og en film, en Finkling-præsentation og en sammenhængende tekst. Og ved at inddrage de her forskellige modaliteter, så vil eleverne få lavet en samlet billedanalyse, en multimodal billedanalyse. Her ses et eksempel på en færdig multimodal billedanalyse. Eleverne har her sat alle modaliteterne sammen i et blogindlæg. Her kan man se fotocollagen, Finkling, den sammenhængende tekst og til sidst videoen. Og tilsammen udgør det en multimodal billedanalyse. I næste del af forløbet skulle eleverne på en studietur til Esbjerg og Varde, hvor vi blandt andet besøgte Varde Museum, der har en fast udstilling med Otto Frello-værker. Otto Frello malede også i modernismen på en helt anden måde end Svend Vig Hansen og Asger Jorn, vi tidligere havde set på. Og her på museet gik eleverne også til billedanalyse med en helt ny tilgang, en mere analog tilgang. Og det var simpelthen for at vise dem, at man selvfølgelig kan bruge de digitale værktøjer, de tidligere er blevet mødt med, men altså også analoge værktøjer. For at afrunde og samle op på elevernes arbejde med billedanalyse indtil videre, så lavede jeg sammen med eleverne en opsamling, hvor vi først på tavlen brainstormede og senere skrev ind i det her dokument, hvordan man kan arbejde med et billede i danskundervisning, og også hvad man altid skal huske, når man arbejder med det. Og udover det selvfølgelig blev en opsamling, så er der også tænkt som, at det her er et dokument, de kan tage frem senere, hvis de senere i danskundervisning skal arbejde med billeder, eller hvis de til afgangsprøven skal arbejde med et billede. Vi skulle nu i gang med at arbejde med Klaus Rifbjerg, der er kanonforfatter og blandt andet skrev digte i modernismen. Og for at eleverne skulle få kendskab til Rifbjerg, der så vi en lille film om ham, og jeg holdt et lille oplæg. Derefter skulle eleverne aktivt bruge deres viden om Rifbjerg til på deres telefon, at de skulle på et WUP-løb udenfor. Og på det her løb, der var de nødt til at bruge deres viden om Rifbjerg for at kunne komme fra den ene post til den anden. Og her på billederne, der kan vi se elever, der både løber og går rundt på det her løb. Efter løbet satte eleverne sig ind i klasselokalet og begyndte så med at analysere og fortolke nogle af Rifbjergs digte. Og her kunne de så bruge deres viden fra løbet, men også den viden, de tidligere havde fået i arbejdet med billedanalyse. Som afslutning på forløbet, der skulle eleverne skrive et essay, hvor de tog udgangspunkt i et valgfrit fokuspunkt fra modernismen. Sammen med essayet, der skulle de også aflevere en Wordle og en Mindmeister, hvor de præsenterede de vigtigste begreber, de havde lært i det her forløb, altså de vigtigste begreber, de havde lært om modernismen. Og det her essay kunne så danne grundlag for min evaluering af elevernes forløb. Det var alt, jeg ville fortælle om mit forløb med modernisme i 9. klasse. Og her til sidst vil jeg bare sige tusind tak til 9. klasse på Hammerum Skole.